Jeg har altid godt kunne lide, at det hele var sådan lidt... lidt sådan gemt væk, og lidt sådan blurry og sort-hvid og lidt grumset det hele. Inspireret af alle de der 90'er videoer, som jeg stadig synes er noget af det sygeste. Så hele den stil der også, som folk har med stort tøj og du ved, tøjmærkerne fra den gang og farverne, er alt sammen noget, som jeg altid har gerne vil lave selv. Og så er jeg meget inspireret af gamle jazz covers. Du ved, Blue Note Records, som jeg synes har den fedeste æstetik stadigvæk. Det har altid sagt mig rigtig meget, når det kommer til billeder og artwork. Så får jeg mange idéer derfra. Altså, man kan sige, tilbage i de gamle dage var det meget, meget baggy. Meget sådan, du ved, baseball caps, og vi kørte den helt ud. Alle os drenge, du ved, Tim boots på, og champion hoodies og sådan noget der. Det var stilen fra folkeskolen, du ved. Og så jeg tror i grad med, at vi ligesom også blev inspireret af grime og UK-musik, som har lidt mere sådan tætsiddende casual tøj. Så er man ligesom blevet inspireret af det, med hensyn til, at baseball-kasketten ikke er på længere, og at du ved, man lige har en pouch, eller man har et tracksuit, eller hvad det må være. Så jeg har helt klart prøvet at finde ligesom sådan en... Jeg tror, min stil kommer ud af de to ting, at det ligesom er blevet sådan en mellemvej. At det ligesom kan kombinere noget af det der vintage 90'er stil med noget der lidt mere, det der lidt mere UK-agtige. Så det tror jeg, det er der, hvor min stil er nu-agtig. Jeg vil sige, nogle af de gamle Mobb Deep videoer, du ved, fra Infamous-pladen, eller de gamle Nars-videoer fra Edmatic, du ved. Hele den stil, også de billeder, der er blevet taget fra den tid, synes jeg er ikoniske. Og jeg ved ikke helt, om jeg har noget, der sådan er bestemt. Det er mere sådan hele viben omkring den der 1993-1996, den tidsperiode, hvor at jeg synes, det var virkelig spændende. Både tøj og visuelt og altså alt omkring den tid fangede mig rigtig meget i hvert fald. Jeg tror, jeg kender mig selv ret godt, når det kommer til, sådan, hvordan jeg gerne vil have mig selv til at virke i det. Men jeg sparer meget sammen med mine venner også omkring videoer og billeder og alt sådan noget der. Men som sagt, du ved, som jeg også er som person, jeg kan godt lide at være sådan lidt gemt væk og lidt, hvad kan man sige, det hele må godt være lidt gritty, lidt mørkt. Det er ikke fordi, jeg står og smiler helt sindssygt, eller du ved, det er mere den der, ligesom i de gamle dage, den stil.